Nu vil jeg ind og se, om der er nogle spændende begivenheder i min kajakklub, som jeg kunne tilmelde mig. Og jeg har åbnet appen her og kommet ind på forsiden. Og der kan jeg se, de næstkommende begivenheder, de ligger her. Og her er en masse, hvor der står demo, men det er jo fordi, vi er i gang med at øve os. Der står også hyggeroning. Det er lige noget for mig. Jeg kunne også se det her på en anden måde, fordi måske var jeg interesseret i at tilmelde mig en begivenhed, der ligger længere fremme på måneden. Så der kigger jeg ind i kalenderen her, og der kan jeg faktisk se alle de begivenheder, der kommer. Ja. Men nu går jeg lige tilbage til forsiden her. Jeg vil gerne tilmelde mig hyggeroning, og jeg vil lige ind og se, hvad det er for noget. Jeg kan se, det er lørdag den 2. marts. Det er klokken 9:30 til 13:30. Vi sætter ud for klubben. Om turen står der, alle er velkomne. Vi ror stille og roligt sydpå. Jeg er klar på vandet klokken 9:30. Yes, det vil jeg gerne. Jeg tjekker lige, hvem der ellers har tilmeldt sig. Der er bare én, kan jeg se. Det har Charlotte. Hende vil jeg gerne ro med. Så jeg tilmelder mig simpelthen ved at trykke på den grønne knap her. Men jeg har lige en besked. Jeg behøver ikke at skrive en besked, men jeg har en bagkant, så det skriver jeg lige her. Jeg vender om ved Moskov, da jeg har en bagkant. Til gengæld, så tager jeg kage med. Det skal nok blive populært. Og så trykker jeg lige på et lille pil her, så er beskeden sendt til gruppen. Det kunne også være, at der var noget, jeg ville spørge Charlotte om turen her. Så kan jeg vælge at gå ind og sende en besked kun til arrangøren ved at skrive her. Ja, så lad os lege, der går et par dage, og det går op for mig, at jeg faktisk ikke kan komme med alligevel. Så er jeg nødt til at melde fra. Jeg går ind på hyggeroning, og så afmelder jeg mig min tilmelding. Og så kan man se heroppe under tilmeldte, og den så ikke var helt opdateret. Jeg gør lige sådan der. Men jeg kan se, at den er vi nødt til at tage om. Den er jo simpelthen... Den der var den.